Brede Hangeland. Frem mod Morten Nordstrand. Den ukrainske målmand totalt på mellemhånden, så er der åbning til Albæk og scoring. Godt set og køligt set af unge Morten Nordstrand. Albæk kommer susende, der er spillet knap 9 minutter, og en kæmpe brøler af kroatiske Karle i det israelske mål. Men sikkert er de to frontløbere begge detaljerne. Ja, de detaljer er gode. Og målmand, det er helt sprængende. Det er helt utroligt, hvad han har gang i der. Prøv at se, han kommer ud, så hiver vi snoren. Ja, jeg ved ikke, hvad han gerne vil, men det der er godt spillet af Nordstrand. Han er godt klar over, at der er bedre muligheder for, at Albæk kan score derfra. Og Albæk på sin sædvanlige facon, han er ligeglad med, om den bliver hamret ind. Skal bare den er stensikker. Skal bare overstregen. Der er ingen chancer. Dejlig start. Markus Albæk, 34 år. 4. mål i sin 10. Champions League-kamp for FC København.